Jeg hedder Christian. Jeg vil gerne vise, hvordan man samler en flexoboks på et minut. Først så tager man lige fat i de lange bukser, der løber her. Bukker her. Og her. Her. Og her. Så tager man den op sådan her. Sætter tommelfingeren her i bukket. Og bukker op. Vender den om. Gør det samme på den anden side. Så er der de to flapper, der sidder her. De skal lige bukkes tilbage, inden man stikker dem ind i kassen. Ligeledes på den anden side her. Så går de ind og låser op mod hinanden. Sådan her. Og sådan her. Og så kan man bukke flapperne ned. Sådan der. Sådan der. Så tager man håndtaget. Lige skiller det ad, hvis ikke det er skilt ad. Placerer den på den ene side. Brug tommelfingrene til at stikke ind i hullerne. Så kører låseklipsen ned sådan her. Og så er Flexoblox klar til affaldssortering. God fornøjelse.